står her et hemmeligt sted i Aarhus Centrum. Vi skal til at ind og kigge på en forladt bygning. Og Urban Exploration, det handler om at udforske alle byens skjulte rum. Se de her steder, både forladte bygninger, tagtoppe, gamle tunneler og hvad vi ellers sådan kan finde rundt omkring, som vi synes er interessant. Så efterlever vi altid stederne, som vi fandt dem, og så tager billeder for at evige de her steder, som folk normalt ikke ser, og som ellers bare vil blive glemt. Jeg begyndte med Urban Exploration dengang jeg gik i folkeskole, tror jeg, hvor dengang begyndte vi egentlig sammen med nogle venner begyndte at klatre på bygninger. Så elsker jeg, når man finder sådan noget her med gammel håndskrift på. Men bare sådan i det hele taget alt det at finde noget gamle personlige oplysninger, som man kan se, folk har siddet med i hånden for flere år siden. Fra 95 det her. Så faldt det mig sådan naturligt ind at gå ind i forladte bygninger, fordi jeg rigtig godt kan lide den der lukkede, glemte verden og finde sådan et sted som her, hvor der er papir over det hele. Og så også alle de flotte motiver, man kan få med masse rå betonmure og graffiti og alt den slags. Normalt, når vi sådan går rundt i de forladte bygninger, så holder vi os sådan fuldstændig til kodekset med ikke at tage andet end billeder, ikke efterlader andet end fodspor. Men jeg synes, når man er sådan et sted som her, hvor stedet allerede er hærget af druk og masser af mennesker. Men selv sådan et sted som her, vi tager aldrig for det. Men at tingene ikke lige ligger sådan, da vi kom, det gør ikke rigtig noget.